Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til den her blog. I dag er det onsdag den 6. marts, og klokken er 9.35. Og jeg har lige nogle eyepatches under øjnene, hvis jeg lige skulle undre jer over, hvad det er. Men det er ligesom bare lige for at mindske de her hævelser under øjnene. Og de er så dejlige. Ja, det er faktisk bare for normal. Jeg har lige lavet mig nummer 2 morgenkaffe i den her kop i dag. Og har indtil videre i dag bare ligget inde i min seng og redigeret min Paris-blog færdig. Nu er videoen egentlig færdig, så jeg vil lige tage at sætte den igennem inde på tv'et i stor skærm. Bare lige for at se, om alt spiller. Jeg prøvede egentlig at starte vloggen her i forgårs i mandags, og I kan lige få et indblik i her, hvordan det gik. Jeg blev helt opstugt af at redigere, så jeg glemte helt, at jeg havde en vasketid. Og det er jo ikke så godt, for nu har jeg taget tiden fra nogle andre. Men jeg har lige booket en ekstra tid, så nu vil jeg lige skynde mig at få sat det over. Det er simpelthen to maskiner med værktøj, fordi det har vi meget af. Fuck. Det var så ikke mig, der havde booket det fra 12 til 14. Det var nogle andre. Nu må jeg tage det hele ud igen. Vi har jo allerede puttet alt vaskemiddel i. Nej, hvor dumt. Hold da op. Så havde jeg booket den fra 14 til 16, og det ved jeg faktisk overhovedet engang, om jeg kan nå. Ej, hvor er jeg irriterende. Jeg plejer ikke at lave sådan nogle fejl. Nu tog jeg ikke engang mit vasketøj med op. Nu her skal jeg så gå ned og hente det igen. Ej, jeg havde lige åbnet vinduerne for at få lidt luft ind, og så hører jeg bare et knald. Why? Det er virkelig ikke min dag i dag, kan jeg bare mærke. Oh my god, nu har jeg lige støvsuget det hele op, og så er støvsugeren selvfølgelig fyldt, så det hele er lige faldet ud igen. Åh, sådan noget kan gøre mig så irriteret. Ja, som I kunne se, så havde jeg ikke lige frem heldet med mig i mandags. Det var bare sådan, om alt gik galt den dag, og jeg var forvirret, og ja, men det var da helt utroligt. Lad os gå ind i stuen og se min Paris-vlog igennem. Jeg håber, når I ser den her video, at I har set Paris-vloggen, ellers så vil jeg lige linke den op i kortet. Hvis man skulle have lyst til at gå ind og se den, så vil jeg blive rigtig glad. Hej og rigtig hjertelig vel. Nu vil jeg lige lave mig lidt morgenmad. Jeg tager noget pære-banan-yoghurt i en skål. Og så har jeg skåret noget jordbær og noget banan, som jeg bare tager ovenpå. Topper jeg det med noget krydslig. Det her det hedder cookies and creams, så det er ikke lige det sundeste. Så det har bare lige været min go-to morgenmad det sidste stykke tid. Jeg har også fået set en video igennem og fået den gemt, så nu vil jeg bare uploade den til min YouTube-kanal, så den kan komme op i dag kl. 16, tror jeg. Jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvilket tidspunkt og dage, der passer bedst, så jeg prøver mig stadig lidt frem. Velkommen ude på vores ydmyge 1,5-2 kvadratmeters badeværelse. Jeg står herude, fordi jeg vil til at tage mig et dejligt bad. Jeg vil bare lige sætte noget musik på imens. Skal vi også sætte noget flot lys på? Jeg er kommet ud af badet. Jeg har bestilt en pakke, som jeg tænker, vi lige kan åbne sammen. Det er fra Gina Tricot, og jeg har bestilt et par jeans, som jeg er meget spændt på at se, om jeg kan passe, og hvordan de ser ud på. De hedder Baggy Jeans ET Grey. Her er de. Jeg er ikke den største jeansperson. Jeg er ret spændt på, hvordan de sidder, fordi jeg er meget hurtig. Føler, at det sidder irriterende. Men lad os prøve dem på. Og det skal lige sige, at jeg prøvede dem ind i din NCK, så jeg er altså 36. Jeg plejer at bruge 38. Og 36 var lidt store i det, så nu har jeg prøvet at bestille dem i 34, hvilket vil undre mig rigtig meget, hvis jeg kan passe dem. Men jeg ved ikke, om der bare er et eller andet med deres størrelse, der måske er lidt anderledes. Ja. Her kan I lige se dem i fuld figur, hvis det er. I ved det. Nu har I ikke rigtig noget valg, medmindre I spoler videre. Det kom så faktisk af, at Maria, min veninde, hun havde købt et par jeans fra Gina Tricot, som hed noget med baggy, som jeg synes var virkelig flotte. Så jeg har prøvet at finde nogen. Jeg ved ikke, om det er de helt samme, muligvis.
De sad bare så flot på hende, så jeg tænkte, at det ville jeg også gerne prøve. Hun skrev, at de var mega gode. Så hvis det er dem her, så er jeg meget enig. Også fordi de er lidt baggy i benene især, men ikke for meget, for jeg er virkelig ikke til det der store, store look. Men synes faktisk, de er meget fede. Jeg tror også, jeg synes, de sidder meget godt bagpå. Yay! Det er så sjældent, man finder jeans, man kan lide, føler jeg. I hvert fald i mit tilfælde. Jeg har lige sat mig her i vindueskarmen for at gøre mig klar. Det er ret gråt og regner en smule udenfor, så jeg følte lige for at lave mig en dejlig cup chai latte, som altid bare er mega lækkert på sådan nogle gråværsdage. Der i mandags, hvor jeg prøvede at vlogge, der var jeg om aftenen sammen med min mor og min mors veninde Mette og hendes datter Sofie, og så Sofies datter Nelly, som er 7 måneder gammel. Sidst jeg så hende, der var hun vist 16 dage gammel. Og ej, hvor er hun bare det sødeste i hele verden. Hun er bare den gladeste lille baby. Altså sådan, nej, hvor er hun for sød. Jeg kan slet ikke have det. For nogen lyder det måske lidt mærkeligt, når man ikke selv vil have børn lige nu, at man er så interesseret i fødsler, som jeg er. Jeg synes simpelthen, det er så spændende. Og jeg kunne snakke om det i flere timer og spørge ind til det i flere timer. Og det eneste, jeg lytter til i øjeblikket, det er To The Moon Honey podcast med efterfødselssamtaler, fordi jeg bare synes, det er så spændende. Altså, det er på sådan et punkt, hvor jeg vidderligt overvejer at søge ind som jordmor for kvote 2. Jeg tror ikke, når det kommer til stykket, at jeg vil egne mig særlig godt, fordi jeg er ret sensitiv. Noget af det hænger nok også lidt sammen med, at jeg gerne vil være så forberedt som overhovedet muligt til den dag, jeg selv skal stå i det, fordi jeg bare godt kan lide at have kontrol. Og i de her efterfødselssamtaler, der kan man ligesom høre alle aspekter af en fødsel, fordi de aldrig nogensinde bliver, som man regner med. Så jeg vil gerne være forberedt på alle de veje, det kan gå, så jeg bedst muligt kan håndtere det, når jeg står i det. Og så synes jeg også bare, at kvinder er meget seje, når de går igennem en fødsel. Så jeg synes bare, der også er noget powerful i at lytte til alle historierne. Og jeg må sige, at det har sat nogle ting lidt i perspektiv, fordi at jeg synes nærmest alle, de har den der graviditetskvalme. Nogle har det gennem hele graviditeten, og nogle har det bare i første trimester. Og jeg er bare allerede nu sådan bekymret for, hvordan jeg nogensinde skal kunne klare det, hvis jeg også bliver ramt af kvalme, hvilket mange jo gør. Men jeg ved ikke, om I ved det. Det tror jeg faktisk ikke, fordi hvordan skulle I vide det? Men jeg lider af emetofobi, som er angst for at kaste op og brække. Så hvis jeg skal have kvalme, muligvis i 3 måneder, muligvis i 9 måneder, så er jeg ret bekymret for, hvordan jeg lige klarer den. Nå, men nok om fødsler. Jeg gør mig klar til, at jeg skal på arbejde senere. Jeg skal arbejde fra 18 til 22 i dag, hvilket egentlig er meget dejligt. Jeg havde søgt om nogle ekstra timer mellem 16 og 18. Har ikke lige fået fat i nogen, men tror faktisk heller ikke lige, at det er det, jeg har lyst til alligevel. Kender I det der med, at når man har kigget på sin indretning i sit eget hjem i lang tid, så bliver man træt af det og har virkelig lyst til at lave om. Sådan har jeg det virkelig nu. Vi har boet her i lejligheden i lidt over 3 år nu, og har ikke rigtig på noget tidspunkt lavet om. Det synes jeg personligt er meget længe, fordi da jeg boede hjemme, der var det ret tit, at mig og Katrine lavede om på mit værelse. Fordi det giver bare sådan en ny lille boost og et eller andet lækkert motivation. Så jeg føler bare, at jeg er en lille smule træt af at kigge på hjemmet. Men jeg ved heller ikke helt, hvad jeg skulle lave om, eller hvordan det skulle stå. Noget andet, jeg også godt gad, det er at starte til en eller anden form for sport. Fordi jeg får virkelig ikke rørt mig nok, og jeg prøver at bilde mig selv ind, at når jeg går ture, så er det nok. Men det er det jo ikke, fordi jeg får slet ikke pulsen op på den måde, som man jo burde og lidt skylder sin krop. Jeg har bare aldrig fundet det der, hvor jeg tænker, ej hvor fedt, det her det er bare den fedeste måde at dyrke motion på. Sidste år, der startede jeg til reformer. Og gik til det i 3-4 måneder. Var sådan nogenlunde glad for det, og især i starten, men jeg mister meget hurtigt motivationen. Jeg har aldrig været trænet, jeg har aldrig været i form, jeg har aldrig prøvet det. Fordi jeg synes, det er så kedeligt at dyrke motion. Altså, det siger mig absolut ingenting. Men jeg er også bare nået til et punkt, hvor jeg føler, at det er virkelig noget, jeg burde gøre for min krop. Jeg er bare ikke den store fitness-type. Det har jeg også bare været meldt ind i så over så mange omgange, og for det aldrig brugt, kommer max op at løbe på læbebåndet. Og har brugt et par hold, noget body pump og sådan noget. Men det, jeg synes bare ikke, det er fedt. Virkelig ikke. Måske noget badminton, det synes jeg faktisk er pisse sjovt, dengang jeg havde idræt. Det var det eneste, jeg kunne lide. Når jeg så forrige år, der startede jeg til dans på sådan et dansehold. Og det var da også meget sjovt til at starte med, men det mistede jeg også bare lidt motivation af, fordi jeg også gik der alene og synes, det var lidt angstprovokerende at dukke op. Måske jeg bare kunne begynde at løbe nogle ture. Det synes jeg bare heller ikke er så sjovt. Thank you.
vil I se den magnet, jeg endte med at købe i Paris. Det blev denne her, en stol, der ligesom symboliserer alle de her fortovscaféer. Og så Eiffeltårnet og macaroons, og jeg taste-testede jo også macaroons i videoen. Og da vi så kom hjem til København, så var jeg sådan, vi har faktisk ikke en magnet fra København, burde man ikke også have det fra det land, man bor i? Så jeg købte en magnet i 7-Eleven fra København. Som at den her søde en, den lille havfrue, og så mig og Asta på vandet. Nu vil jeg lige koge noget vand til nogle ris, fordi vi har rester fra kylling i karry fra i går. Så det vil jeg lige lave mig til frokost. Voilà. Da jeg spiste frokost, der kom Philip hjem fra arbejde, så vi endte med at ligge på sofaen lidt og tage en mini-nap sammen. Det var meget hyggeligt, men nu blev jeg helt træt. Men jeg har fundet en time på arbejdet fra 17 til 18, så nu møder jeg 17 til 22 i stedet for. Så jeg er lige smuttet hjemmefra og vil egentlig bare gå op til Lindevang metrostation for bare lige at få lidt motion, en halv times motion i dag, fordi ellers kommer jeg rigtig ud og rører mig, kan man sige. Det kommer i hvert fald ikke lige til at ske klokken kvart i 11 i aften. Jeg er kommet ud til Frederiksberg nu, og jeg går og hører selvfølgelig en fødselspodcast igen, fordi jeg kan ikke være. Jeg er simpelthen opslugt. Jeg har lige set et barn cykle forbi mig med sin far, og barnet havde så et kæmpestort stykke tape tapet fra munden. Er det noget, man bør reagere på? En helt hvidt stykke tape hele vejen over ansigtet ved munden. Det synes jeg var lidt mærkeligt. Nå, nu er jeg kommet på arbejde i hvert fald. Og her er Maria. Lang tid siden, du har været med. Ja, det er faktisk rigtig længe siden. Det var da vi skrev opgavebygget. Ja. Jo, jeg tror, du kan gå ind. Klokken er 17.49 nu, så jeg ved, at jeg er 49 minutter. Og jeg kan se, at der er lavkage derude, så det skal jeg lide her om lidt. Og måske en kop kaffe, selvom der kommer også aftensmad om lidt. Kan du se en vold? Okay, prøv lige at se, hvad der er til aftensmad i dag. Er det ikke lidt utroligt? Det er bare det eneste, jeg får at spise for tiden. Nu har jeg lige fået fri fra arbejde. Og skal lige skynde mig ned til Kongens Nytorv og nå min metro, så jeg kan nå min bus. Det var så dejligt at være sammen med Maria, og hun havde de bukser på, som jeg viste tidligere. Og jeg tror muligvis, det er de rigtige, jeg har købt. Det var dog ikke lige min bedste sådan arbejdsdag i dag. Men sådan kan det jo gå nogle gange. Så er jeg lige kommet hjem fra arbejde, og jeg vil lige til at fjerne mine børn. Sådan der. Nå. Jeg kan ikke ændre lyset. Og imens jeg gør det, så vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg virkelig glad for. Jeg håber, I synes, det har været hyggeligt. Og så håber jeg ellers også bare, at I har lyst til at se med i min næste video. Ha' det mega dejligt indtil da. Hej!